Hej og velkommen til stuen for Marshall Inspektører. Alle vores inspektioner omhandler safety for fly, der manøvrerer rundt på området fra ankomst til take-off. Her monitorerer vi fra vores Cares-app, hvorvidt inspektionerne er reserveret, om de er blevet kørt, og om de er i gang med at blive kørt. Vi kontrollerer flykritisk udstyr, blandt andet lys. Ved fejl og mangler bliver det indrapporteret til TOC. En vigtig del af vores inspektioner omhandler fod, som er vigtigt, at vi får registreret og samlet op.